Kom Hinde. Er du klar? Jeg er klar. Er du klar? Er du klar? Jeg er klar. Hei og velkommen til denne videoen. Vi skal snakke norsk. Er dere klare? Ja, vi er veldig vi er veldig bra. Klar. Vi er veldig klar. Du må klare å være god på. Jeg sier norske ord og setninger, så skal Oskar Elias prøve å gjenta det jeg sier. Ja, vi prøver å si fransk, så alle lige forstår det. Det der sker, det er, at vi har Anders fra Norge med i dag. Vores gode kammerat. I dag, der skal han har skrevet nogle ting ned på norsk, som vi så skal prøve at sige. Se om vi kan forstå, hvad det er, han siger. Vi ved godt, at norsk og dansk, det er meget tæt på hinanden, så vi tror ikke, det bliver så svært. Der er alligevel nogle ting i norsk, som kan være svært at forstå. Så her kommer den første sætning. Hej, jeg hedder Anders. Hej, jeg hedder Elias. Hej, jeg hedder Oscar. Jeg er 18 år gammel. Jeg er 18 år gammel. Jeg er 18 år gammel. Okay. Hvad med når man siger bor? Jeg bor. Bor. Jeg bor. Bor. I Norge drar vi på fjelltur. I Norge drar vi på fjelltur. Okay. Går vi på bjergetur, eller hvad? Ja. Mm. Bjergetur. Liker dere at gå langrenn? Hva? Liker dere at gå langrenn? Liker dere at gå langrenn? Prøv at sige det igen. Liker dere at gå langrenn? Jeg kan ikke sige det, lort. Hvad betyder det? Kan I lige gå på ski? Om vi kan lige gå på ski, det er det, det betyder. Hold igen. Så kommer vi til mat. Norsk mat. Norsk mad? Ja. Og nummer 1. Brunost. Hvad er det? Brun ost, eller hvad? Mm. Ej, en ost, der er brun. Fy for helvede. Er den brun? Mm. Spiser man meget i Norge? Ja. Oh. Hele tiden. Hele tiden. Og den har vi sgu da smagt, når vi var i Norge. Det smager en blanding af chokoladeost. Karamel og jeg. Karamellost, ja. Fy for helvede. Smager sådan en karamel. Det har jeg fandme ikke smagt. Jo, du har. Nej, det har jeg godt. Du har smagt det, når vi har været i Norge. Og så har vi Grandiosa. Er det meningen, vi skal gætte, hvad det er nu, eller skal vi sige det? Nej, det skal sige det. Og vi har begge dele. Grandiosa. Grandiosa. Mm-hmm. Det er dessert. Er det ikke? Nå. Ja. Nå, så er det sådan en græn. Det er noget med græn. Putte græn i. Det er kylling. Er det kylling? Nej. Er det en hovedret? Mm. Okay, så er det boller i kaj. Nej. Er det med ris? Nej. Er der kød i? Ja. Ja, der er kød i. Ja, der er fucking oksekød. Der er oksekød. Ja. Der er jo. Billeder. Ja, der er fucking oksekød. Nej. Jo. Der er pizza. Nå, det er sådan en gorgonzola, ikke? Oh, Hawaii pizza. Det er frossen pizza. Frossen pizza? Nå. Ja. Grandioso. Alle spiser grandiosa i Norge. Så, lutefisk. Åh, for helvede. Lutefisk. Lutefisk. Det er en laks. Ja, næsten. Der en silk. Nej. En makrel. Nej. Der er et torsk ravn. Åh, næsten. Ja, næsten. Det er torsk. Ja. Yeah! Fucking lort. Oh my god. Men den er som gelé. Det er torskegelé. Torskegelé. Ja. Den spiser man på brød. Man har torsk, torskegelé, altså lutefisk. Og så bacon. Det spiser man når det er juletider. Ah, okay. På jule. Det er kanskje smakte før. Spotify. Smakte før. Nå. Om vi har smagt det før, ja, det må vi da have. Vi har da været ved jule, ja. Så ved jeg ikke. Altså, vi er meget kede af, hvis I ikke fatter en skid af, hvad han siger, men så er det godt, der kommer undertekster på. Ja. Gør det det? Ja. Okay, er du klar, ja? Ja, vi er klar. Dette er en sætning, som er veldig vanskelig at sige. Følg med veldig nøye nå. Okay. Ibsens ripsbusker og andre buskvekster. Og det skal si det fort. Noget med en busk. Ah. Ja, Ibsens ripsbusker. Hvad sagde du? Du skal sige det hårdt. Ibsens ripsbusker og andre busker. Jeg kan ikke sige det. Det var fucking svært at sige, man. Fuck. Fan. Ibsens ripsbuske og andre buskvekster. Vækster. Fuck, det var tæt på. Sagde jeg det? Næsten. Fuck. Ibsens ripsbusk er andres buskvekster. Fy fan, I fint dag. Fy fan, fy fan. Kan man kåre her, så ingen kører han. Vi må søbe Katarina i kasken. Vi må tage på stranden og bade i kasken. Okay, vi tænker lidt, at du også skal prøve at sige noget på dansk. Sing jyder, nej, sing jyder. Der er fucking ikke norsk, der er svensk. Der er svensk. Fuck, man sår. Vi tænker, at du må prøve at sige noget på dansk også. Så skal du prøve at sige 5 flade flødeboller på et fladt flødebollefad. Okay. 5 flade flødeboller på et fladt flødebollefad. Fuck noget lort, mand! Hvorfor er du så god, mand? Yes, det var faktisk alt, hvad vi nåede for den her video. Hvis du godt kunne tænke dig, at vi laver en video mere med Anders, hvor vi prøver noget nyt med noget norsk og noget dansk, lidt twiste lidt sammen til at lave noget grineren, så du skal gå ned og like videoen og kommentere, hvad du synes om den. Og ellers så skal du have takket, Anders, fordi du gad være med i vores video. Præcis, Anders. Det var fandme lækkert. Kommer hele vejen fra Norge af for at lave en video med os. Ja, det er fantastisk. Det er helt vildt. Så, men ja, vil du sige resten?
til seerne. Sleng en like, subscribe, så ses vi senere. Tusen takk for at du har vært med. Tusen takk. Hei.